så varmt, så man slet ikke kan stå her. Nu skal vi gå skridtet 2 tilbage til skridtet. Det er min gamle sofa inden fra stuen af, der brænder af. Der er ikke engang så meget gang i lige nu, som der har været. Men bare her, hvor jeg sidder nu, der er faktisk temmelig varmt.